Sådan, Stine. Først og fremmest tillykke med din verdensrekord på 1000 kilometer. Tak. Og tak for sidst. Selv tak. Det var hyggeligt. Ja. Hvordan kunne det være, at det lige skulle være det her, du skulle løbe i efteråret? Jamen, det var faktisk fordi, at mig og Dan, vi snakker om, at vi savnede Spartathlon. Og så faldt jeg lige over det her. Og så er jeg bare så dum, så tænker jeg, det er en god idé. Indtil at man så begynder at nærme sig, og så tænker jeg bare, det er en dårlig idé. Det er 490 kilometer. Ja. Fra Athen til Sparta, og så hjem igen. Ja. Er det det, de kalder voksenudgaven af Spartathlon? Ja, det tror jeg. Ja. Men var det ikke noget med, at de har inviteret dig? Altså, de spurgte, om jeg ikke kunne godt tænke mig at komme med, og så er det lidt ligesom at blive spurgt, om man vil være med i bagdysten. Så bliver man så helt, jo, det kunne jeg da godt. Lige nu vil jeg sgu hellere være med i bagdysten. Så vil det være Team Vladimir, det er mig. Klar og parat. Løb. Henrik, der er måske lidt forskel på os, hvordan vi opbevarer ting. Og bare du har det, fordi... Men hvad, skal vi bare have en nummer her, eller er det sådan en lang briefing? Jeg tror kun, det er nummer. Jeg tror bare, det er goodiebag og nummer. Goodiebag og nummer. Thank you. Så. Det siger jeg. Local... Men det er her i aften spiser jo, skal jeg. Det er i aften, det gider vi. Ja, det skal vi tage med. Du får ikke billig, du får vatbar, tror jeg. Ja. Hvor skal jeg have det, skal? Man kan. Og flekserne. Den mangler vi. Flag, hvis jeg skal. Tag hæt på mig. Ja, det er du altså god for. Ja, også? Ja, det er et fedt logo, det her. Ja, det er faktisk, ja. Det er ham, Fidipidis, der har lavet det. Filippidis. Ved nok, den er. Åh! Hvad der står på ryggen? Hvad der står på ryggen? Ja. Ja, det er fedt, der. Sparta and back, det er meget fedt, det der. Ja, fedt. Jeg kan ikke passe den, der skal sidde tæt. Så er det madtid. Ja, den er sej. Vi skal lige se det hele. Ja, vi peger lige ud her, vi unboxer lige en pose. Ja. Vi er unboxing. Det er Hvad er unboxing. det? Det ved jeg ikke. Prøv at smage. Det er noget smut. Ja. Det er nok noget, Dan skal smøre mig ind i. Ja, det er det da. Det er det da. Lige denne her, man kan løbe rundt med. Sådan folk, de lige kan se. Ja. Hvis man gennemfører. Man må ikke tælle på, hvis man ikke gennemfører. Nej, det er rigtigt. Og så er der snacks. Der er finer. Er det olie, der? Bar. En bar mere. Og rigeligt til 490 km der. Ja, for helvede, mand. Det er alt for Nej, meget så kalorier. skal vi ikke ud og shoppe. Det er perfekt. Det er sgu da verdens tyndeste kaffe. Hvad får du at spise der? Er det hver morgen? Eller er det kun, når du skal ud og løbe 490 km i Grækenland? Jeg lige ruller forbi og får et rundstykke. Nej. Havhund. Og nu på kaffe. Ja. Så mangler vi bare prinsessen. Ja. Godmorgen. Det ser I godt ud. Også på film. Der er jo filter på. Er vi klar? Ja, og så er der falder på. Ej, så er det hyggeligt ud. Ja. Er det normalt, at du står op med Cola Zero? Nej, overhovedet ikke. Du er enten det eller vand. Du må ikke få kaffe for den, hva'? Nej, jeg kan ikke lide kaffe. Og du kan ikke lide det? Okay. Så godt. Ja. Hvad med dig? Også fint. Nå, det er Også godt. fint. Skal bare lige i gang. Jo. Har du fået morgenmad? Nej, det tager vi undervejs. Okay.
Det er ikke fordi, du kører keto. Nej, bare fordi jeg ikke er vant til at spise så tidligt, så kan jeg slet ikke finde ud af det. Ondt i min akilleshæl, så jeg nærmest ikke, at når vi skal starte, så tænker jeg bare, nej, jeg ved, om jeg overhovedet kan starte. Men det er jo altid oppe i hovedet også. Det kan du godt. Ja, det kan jeg. Det skal jeg. Du starter jo heller ikke ud i 12 km i timen. Det håber jeg fandme ikke. Så skal det være, fordi Henrik kan gå fuldstændig agurk. Så selvfølgelig også det hurtigere færdigt. Ja. Men det sagde han også, det var fristende at løbe i Ivan Zaborski-tempo. Ja, det tror jeg ikke engang, at jeg ville kunne. Og hvad starter det kan du? jeg ikke. Altså er du ikke på sådan noget Jo, 10 9-10 km i timen? Ja. Til at starte går det jo bare nedad. Ja. Så det skal også nydes. Er du misundelig over, at du skal med? Ja, lidt, men jeg er også spændt på at... Og man er også bare glad for, at man ikke skal, ikke? Nå, jeg er også spændt på at være crew. Det er da også værd at skrive på CV'et. Ja. Jeg kommer an på, hvordan det går. Ja. Παρακαλώ, πάρτε λίγο θέση και γίνετε πίσω από την αψίλα, παρακαλώ. Θα έρθει και κάποιος άλλος πάλι σήμερα το πρωί. Πες μου ονόματα να σου πω. Det er kun på hjertet, det her. Hjem lidt, så spiller de nationalsang. Tror du? 2 minutter. Jeg har snakket med dem. Er det rigtigt? Fuck, hvor fedt. Kalimera. Nu løber det over vejen. Ja. Det var sindssygt, hun med der. Det var sindssygt, det der. Ja. En fræk grund. Må ikke det der. Slap af. Ja, det siger vi til dem. Nej, det er for spærret, du ved, for... Nå, ja, det er måske... Det var vejarbejde derovre, det er derfor. Ja. Jeg holder lidt længere fremme. Hej! Hej. Det er lidt længere fremme. Det kommer ud af det blå. God tur! Vi ses senere. God tur! Det er godt ud, Henrik. Det kan gå lidt hurtigere, det der. Vild kontrast efter helt ud af det der kø der. Og det er så til dig bare vente, det bliver skide flot. Ja, det var meget fedt sted at have et hus her. Nej, det er altså. Det er det altså. Røde Kors er her også. Ja. Der er så styr på alligevel. Altså, jeg ikke regner, altså, det er jo ikke et stort løfteton med mennesker, du ved godt. Nej. Og der er flot med alle de der hjælp med politiet og
Røde Kors og alle de fisk der. Ja. Jeg skulle ikke lige til at komme, men det er fedt. Ej, hvad fanden, det koster også 500 euro at være med, ikke? Jo, det er ikke billigt. Nej. Man skal også få lidt for penge. Ja. De skal jo ikke have så meget løn, som nogle grækere. Nej, det skal bare noget tzatziki og noget usse, Ja. og så kører det. Hus, ja. Så er de fandme glade. Vi er seje, man, ja. Her igen. Vi var Ja, altså enige om, ja. vi først så det, når vi var ude i 42. Nej, vi følger efter, ja. Er det ens yndlingshat? Hvad? Er det ens yndlingshat? Ja, nej. Det er hat. Ja. Ja, den er god. Ja. Var han sulten? Der er lidt meget lov, som de har, ikke? Der skal bare give det dem der, ikke? Ja. Man kan ikke redde verden, og man kan sgu også være rar. Men i hvert fald er jeg også bare lige for en smil frem igen, ikke? Jo. Ja. Så det redder jeg i hvert fald antallet af. Ja. Det er helt af. Ja, rigtig yoghurt og mantas. Jeg købte nogle nye med jordbærskær, de har. Lækker. Prøv dem. Ja da. Det er rigtig Kæft, det er oppe ad bakke, det her, Jeg hva'? så bare gå, skal det komme til at... Det er jo lige meget. Ja, ikke endnu. Men det er bare vigtigt at spare pointene, ikke også? Ja. Det er bare en tændstik allerede nu. Ja. Hvor sej du er. Tak. Godt kæmpet. Hvad? Magnus Straller. Ser godt ud. Åh, nej. Henrik, jeg tisser. Du skal prøve dig lige. Ja. God tur. Hej, hej. God røv. Nyd det nu. Yes. Det er søde supportliv. Ja, det er altså også det her. Ja, så får vi vand. Sagde hun det? Ja, det er satme flot. Ja, det kan godt være, at vi skal have en dukker efter til. Ja, det er altså godt. Hvad tror vi vel om? Jeg har håndtaget med. Ja. Kommer hun sgu bag ham der, dronningen? Hvordan der, hvor er du sej? Ser godt ud. Den er lige den til højre, efter den gule bil. Først kommer først, siger. Den er god. Nej.
Sådan ikke? Sådan. Ja. Hello. Oj, for satan. Er det ikke noget for dig, så? Bravo. Hold jer smagen bagefter. Nej, jeg hader yoghurt, det ved du sgu godt. Er det mælkepiller? Nej, mælk sgu da. Lige meget. Jeg tager bare her. Det er fint, ja. Ja, lige der. Kom her. Bravo. God tur! Jeg skal skralderne her bagefter. Jeg har stadig ikke den der. For helvede. Ej, vi går bade for fanden. Nej, det er sgu lederligt. Det lyder lidt det her. Ja, Ja, det er det kraftigt. Det er det. det lederlige supportliv. Så. Så har vi lige noget på billeder der. På det bag i, hva'? Kan du spille fandbold? Ja, men vi kan tage sådan noget. Hvor er så sej, du er. Ja, den er god, ikke? Jeg har så ondt. Ja. Det duer ikke. Hvor sejt det er. Ej, jeg er fandme ked af det. Ja. Men du vil gerne ud og løbe trail, jo. Så nummer vi ved. Hvor er 10-11 stykker, tror jeg. Hvad? Hvor er 10-11 stykker. 11 stykker. Nej, hvad mener du? Hvad er det? Jeg tror ikke, det er 10-11 stykker. Det store, det var 8. Hvad snakker du om? Hvad snakker du om? Men du sagde, hvad nummer det på, der er? Nej. Jeg kan ikke se, jeg ikke se det snart? Det var 66 før, ikke? Altså ikke 70, 71 her. Bare 70. Ej, jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke mere. Jeg er så sur. Ja, jeg forstår. Hvad er det så? Det går på 80. Hent mig. Hent mig. Hvad går du over græsset, skat? Så skat, det er derfor, han henter dig, skat. Skat. Hvordan har du det? Mig? Ja. Ja, det er fint. Nå, det var Jeg er sammen med dig jo. Ja. Så hun har det godt. Lidt nyforelsket sommerfugle i maven. Skal du have noget at spise derinde? Ja, det kunne vi få jo. Ja. Nu får lige Stine banker igennem, og så Ja. tager vi en snack, tænker jeg. Ja. Og ja, det er 86 km det her. Ja. Ja. Så er der kun 400 tilbage. Ja, det er jo ikke, man tæller. Ja. Stine tæller. Ja. Ja, den gør ikke nogen noget, den der. Den gør ikke nogen noget. Den vil bare gerne ud og løbe. Er det noget pis? Pis, Magnus. Du er sgu sej, du er. Nej, jeg er ikke en skid sej. Det går bare ikke. Du er den sejeste, jeg kender. Ja, jeg ved det godt. Hun, det gør ikke noget, den gør ikke noget der. Det er en kirkegøj. Så er der nogle face sige nu. Nogle gange så lykkes det, nogle gange gør det ikke. Ja. Ja. Så det med? Nu har der noget alligevel. Ja. Hvis ikke du tættere på mig så. Jeg kan også derfor få dig med. Jamen, jeg vidste det jo godt.
Men man tager jo en chance, ikke? Og så håber man bare på, at der sker et mirakel, og så ens akillescene bare arter sig, men nu er det gået i den anden akillescene, og nu er det gået i hoften, og fordi jeg prøver på at løbe anderledes. Jeg kan også se på en stil, det er bare ikke det der. Du er forfuldt ud. Jeg løber kun på tæerne. Jeg så godt, hvis jeg så godt over broen der. 6 meter er også en god træningsplads. Tak, skat. Og så siger du ikke sådan, at du ikke har pres i hovedet. Nej, overhovedet ikke. Ud, Men jeg kan sætte farten op, jeg kan alt, det går bare pisse rundt. Ja. Og så sagde 400 igen, gider man ikke lige at løbe med. Prøv at hvis det var Spartathlon, så kunne jeg godt. Ja. Men det kan jeg ikke. Jeg kommer aldrig til at gå igen bagefter, så. Nej, du har haft mål mere. Ja. Ja, du har også et liv ved siden af. Tak, Max. Men det kan du nej for, når Magnus har ikke gjort det. Det er fødselsdag. Kæft, du ser skarp ud. Ja, det er jeg ikke, Magnus. Jeg har kæmpe problemer. Det er jeg ked af at høre. Ja, det er ikke så godt. Jamen, nationens ære hviler på dine skuldre. Nej, er det rigtigt? Ja. Jeg havde det på fornemmelsen. Ja. Men den kommer ikke, min ære og nationens ære kommer ikke. Vi er bedre end fodboldlandsholdet. Men der skal man også meget til. Ja, der skal heldigvis meget til at ødelægge din humor. Jeg har haft problemer med lægen siden 50. Okay. Og så nede ved den der aid station ved omkring 80 eller sådan noget, er der så en læge, der kigger på det. Så siger han, der er 2 muligheder. Enten har du fået en fiber, eller også er du ved at få en fiber. Ja, okay. Så ja. Ja, Jeg har skrevet sammen med Jesper, og vi blev enige om, at jeg prøvede meget stille at fortsætte og se, hvordan den reagerede. Ja. Og hvis jeg sådan kan mærke, at det går over, og den slapper lidt af, så kan jeg fortsætte. Men giver den jav eller sådan noget, så er det bare om at stoppe, fordi så taler vi virkelig lang pause. Ja, okay. Så den er tung lige nu. Men altså, that's life. Ja. Jeg kører på. Ja. Jeg er jo heldigvis... hvad med dig? Jeg er lige ved at komme ud. Kamput. Ja. Jeg har haft den der hundeskrammer. Ja, fyret ind igennem hegnet. Ja. Nå. Nej, så, men altså, vi har jo... Jeg har et OK forspring på den der tidsgrænse. Ja. Så jeg har tid til at prøve at gå og se, om det hjælper. Ja. Måske endda også sådan, mere eller mindre gå igennem den næste sektion inden den næste cut-off. Ja. Men jeg skal lige have tjekket med Nella, hvad jeg egentlig har af tid nu. Jamen, jeg tror, at du er lidt under 2 timer. Ja, det var foran. sådan nogenlunde, hvad jeg fornemmede, så ja, bliver det ikke værre, så tror jeg godt, jeg kan komme frem til den næste. Ja. Men det er pisse irriterende, mand. Ja. Kæft, det er irriterende. Jeg skal øve mig i at løbe baglands. Ja, men du er god til det. Inden World Run. Du er god til det. Tak. Det er lige... Ja, det er op til højre inde i bygningen. Lidt okay forspring til tjek til cut off. Ja, ja. Ja, du har halvanden. Var det ikke 18.30 her? Jo, 18.30. Jeg har timen til det næste. Det er halvanden times før. Ja, 39. Så bare holde til 12 km. Jamen, jeg brælder videre. God tur, mand. Vi ses om 12. Nyd det nu. Tak, tak. Er der snart noget? Jeg skal lige koge. Hvad skal vi have? Halv time con carne, Nej, hvor er det skønt. og så skal jeg lige trække 10 minutter. Ja. Han er vel 3 kilometer ude, så Ja. må ikke det passer meget godt. Jo. Så må du se her. Hvor indbydende det ser ud. Det er dejligt. Men med lidt varmt vand, så gør det underværende. Ja. Emergency food.
Hvad så? Nej. Det er begyndt at gøre ondt igen nu. Ja. Så jeg har lige skrevet til Jesper, så hvad han siger. Ja. Jeg tror ikke, han er svaret. Ja. Det går ingen mening at fortsætte. Nå. Ja, der er ikke en kinemands chance for, at jeg kommer til Sparta. Jeg kommer slet ikke hjem igen. Nej. Det er en kiste. Nej. Det er så også. Ja. Men du er jo stadig en af de sejeste, jeg kender. Nå, Henrik, det går ikke rigtigt, Neller. Hvordan er det for dig som supporter, Dan? Er du nervøs og sådan noget? Ja, jeg var lidt. Rundt af, vi havde jo snakket om det med den fod der. Men også bare, jamen, bare det hele. Det er et stort løb. Der skal mange ting. Men jeg vil sige, jeg er jo ikke nervøs. Det skulle mere den der alarm, der var om natten for den gade der. Ja, Alle fest var dernede. Ja, det var mærkeligt, at der var sådan en fest på en onsdag. Ja, alle de her narkomaner og hvad fanden der ikke var dernede. Er det søde supportelev der? Hvis du får sådan en alvorlig skade, som at springe akillessenen, så er du også en lille smule svært ved at gå på arbejde, har du ikke? Jo, alt. Ja. Dan han ville gå fremad det sekund, at akillescenen sprang. Jeg vil finde sammen med Henrik, tror jeg. Med det samme. Det tror jeg. Og du havde faktisk indikeret, at det kunne forefindes uden at akillescenen. Ja, det var lige at lure en billet ind under dig. Det her. Du spiller bare på så mange heste. Der var flere gange, hvor jeg tænkte, at det så alt for hyggeligt ud mellem dig og Magnus Ja, det i gjorde bilen. det også. Ja, hvis den bil kunne fortælle historier, så skal ikke på her, vel, Magnus? Der var et tidspunkt, hvor I kørte forbi mig, hvor det lød som om, I hørte Whitney Houston. Det gør vi også. Det er Magnus yndlingsnummer. Ja. Og det er kunstner, hedder det. Ja, og han bodyguard, jeg er hans bodyguard. Og så er vi bare overkrop der. Ja. Så jeg blev simpelthen nødt til at bare trække stikket på grund af akillescenen, men mest på grund af jer to. Ja, du var simpelthen bange for at miste ham til mig. Ja. Det kunne have udviklet sig. Nej, det er kunne rigtigt nok. rigtig grimt, det der. Altså, jeg synes virkelig, det var hyggeligt at være sammen med dig, Dan, derude. Og altså, jeg er jo rigtig ked af, at det sluttede så tidligt, som det gjorde. Men det måtte det. Ja, men jeg har selvfølgelig også respekt for beslutningen. Altså, at som sagt, at det viser jo, at du er menneskelig som os andre på en eller anden måde. Ja.